På spil i nattens mulm og mørke, når våbnene kom ned fra himlen. Modstandsgruppen Boopholdet stod for våbenmodtagelsen i Midtjylland under 2. verdenskrig. 2 forskere er dykket ned i de lokale arkiver for at fortælle historien på DVD. Vi kunne se, den dykkede ned ind på det område, hvor den havde observeret os, og så sagde jeg så, nu skal du bare se. Det var langt fra ufarligt, når våbennedkastningerne foregik omkring de midtsjællandske marker og skove. Så i stedet for at kaste container, så åbnede den maskinkanonerne, og så kom der med lysbåreprojektiler, og så vi ildstråler far lige ned over hovedet på de stakkels mennesker, der stod med lygten. Her fortæller et medlem fra Boopholdet, hvordan det nær var gået helt galt, da de ved et uheld var kommet til at morse til et tysk jægerfly i stedet for det britiske nedkastningsfly. Og der var adskillige bøgetræer, der var både skudt over og havde store projektilsår ind i siderne. Her har vi hele holdet oppe ved paraden i Roskilde, og de står foran Roskilde Domkirke. Det sidste år har ægteparret John og Jonna Helmersen fra Lille Ladager lavet en omfattende DVD om Boopholdet, der under 2. verdenskrig stod for våbenmodtagelsen i Skovboområdet. Det er jo for, at man ligesom skal sikre den historie for fremtiden. For fremtiden, ja. Og huske de der våbenmodtagere, som hele Boopholdet var nu, det drejer sig om her. Fordi satte faktisk liv på spil. DVD'en indeholder blandt andet billeder, kort over nedkastninger og interviews af de nu afdøde modstandsfolk. Og det har været noget af et projekt for de 2 fritidsforskere. Det er fyldt meget. Siden vi fik ideen til det simpelthen, der har vi arbejdet og drømt om det om natten. Her der har vi så lederen af Boopholdet. Han hedder Helmut Barner, ikke? Og var jo så skovmand ude fra Svendstrup. Boopholdet bestod af omkring 20 personer, der i perioden 1943 til 1945 modtog omkring 125 container med godt 25 tons våben og udstyr til de danske frihedskæmpere. Selve nedkastningerne foregik om aftenen og natten i ly af mørket. Jeg havde, kan jeg bare huske, forestillet mig, at de her noget med faldskærme, det skulle komme sådan fantastisk smukt og elegant ned. Og det gjorde det sgu mildest talt ikke. Altså, de flyver jo lavt, og skærmene når lige at folde sig ud og tage lidt af farten af. Det var jo her, at Barnergruppen de havde deres første modtagelse. Og det var i oktober 44. Og egentlig så skulle våbnet være havnet her, meget tæt på, hvor vi står her. Men det faldt altså noget længere ind i skoven. Nedkastningerne på Sjælland blev koordineret af modstandsmanden og journalist Stig Jensen, der via telegrammer formidlede kontakt til englænderne. Og det var jo også i sig selv noget meget farligt. De telegrammer skulle jo decifreres, altså de skulle kodes, fordi tyskerne lyttede jo og pejlede jo hele tiden og forsøgte at få de her sendere opsporet og få fat i de telegrafister. En Tiger, det var for eksempel en bakke med 5 maskinpistoler, eller 20 geværer, eller 100 kilogram sprængstof osv. Hver nedkastningsområde havde både et navn og et nummer. Ja, det er jo så et kort, hvor nogle af de nedkastningssteder, der har været brugt under krigen, er noteret. Her har vi Borup, og heroppe der har vi Bruno og Elise, som plads blev brugt 2 gange. Når selve nedkastningerne skulle finde sted, blev det koordineret via radioudsendelser fra BBC. Der kom en særmelding i den almindelige radiosending fra London. Her er London, BBC sender til Danmark. Efter nedkastningerne vrimlede områderne ofte med tyskere, og det sværeste var at få gemt eller fragtet våbne væk, uden at blive opdaget. En gang gik det galt for en af nabogrupperne, der opererede i Valsøområdet. De skulle afsted herfra, så var bilen punkteret, og det endte så med, at de først kom afsted midt på natten. Og på vej til Stor Bøgeskov, hvor depotet lå, der blev det taget af Sjælborgkorpset. Barner forsøgte at advare en af lederne, men det var for sent. Og jeg prøvede så at nå at cykle over til Brian og advare ham, og nåede bare at se tyskernes bil køre. Og han havde altså faktisk mit navn i hvert fald, og sagde altså intet, men blev simpelthen henrettet. Selvom det ofte var tæt på, var der aldrig nogen fra Boopholdet, der blev taget af tyskerne. De siger også selv, de undrer sig lidt over, at det kunne lade sig gøre for dem, når der var tyskere både i Køge, Ringsted og Roskilde, og faktisk også i Borup og i Bjæverskov. Og så kunne de alligevel samle våben op midt i alt det her. DVD'en er udgivet af Skovbo Lokalhistoriske Arkiv og kan købes på Køge Arkivernes hjemmeside. Interviewene på DVD'en er lavet af Jimmy Star.